Hej, Anne-Mette. Jeg er rigtig glad for, at du gerne ville snakke med mig i dag. Du har jo skrevet til mig, fordi du gerne ville bruge din historie på en eller anden måde til måske at hjælpe andre til at tage en beslutning, om det her er en god idé med vægttab med hypnose. Så det er jeg super glad for, at du gerne vil. Ja. Jeg tænker på, om du vil starte med at fortælle lidt om, hvilken situation du var i, og hvilke overvejelser du gjorde dig Ja, sådan omkring, hvor du opdagede det her program her, og hvordan du ja. havde det. Jamen, jeg så faktisk programmet på Facebook. Så jeg, hvad folk havde kommenteret, og så gik jeg nok og overvejede det kan nok godt have været omkring 4 ugers tid. Jeg var skeptisk, men så tænkte jeg, ej, det bliver jeg simpelthen nødt til at prøve, fordi jeg har vejet for meget, siden jeg fik min sidste datter for 25 år siden. Så har jeg været slankere i perioder, men på en eller anden måde er det altid kommet på igen. Så jeg tænkte netop, at hypnose måske kunne gøre noget, hvor det måske var mere stationært. Udover det kan man sige, at jeg er kronisk smertepatient, fordi jeg har slidgigt rigtig mange steder. Så jeg Mm. tænker, at det vil være en kæmpe sidegevinst også at kunne tabe nogle kilo i Ja. forhold til også at have slidgigt forskellige steder i kroppen, så jeg Ja. ikke slider så meget mere vægt og være tungere, ikke? Hvordan synes du så, det var at bruge programmet? Altså, hvordan brugte du det, og hvordan var det? Og sådan? Starten, der fik jeg jo tilsendt en fil en gang om ugen, og så hørte jeg den en gang om ugen, og jeg skulle lige vende mig til det der med hypnosen, det der med vejrtrækning og med at gå dybere ned, og jeg sad også i starten meget sådan opret i en stol, og gjorde det sådan meget korrekt, tror jeg, man kan sige. Så gik der noget tid. Jeg købte programmet i juli 23. Så havde jeg nok hørt det en gang igennem, og så tror jeg hørte det en gang til igennem. Jeg var meget, meget glad for at høre den tredje fil. Det gav mig rigtig meget det der med, at jeg skulle forestille mig, hvilke noget sådan slik, chips, altså de der søde sager, jeg elsker, og se for mig det med at blande det sammen med noget, der var rigtig væmmeligt. Jeg tror, det gav mig et ordentligt los i røven. Ja. For at sige det. Altså, fordi det var sådan, hvor jeg tænkte, ej, det kunne rykke noget for mig. Det kunne jeg godt mærke, da jeg hørte Ja. den. Opstarten var måske lidt træg, kan man sige, fordi der skete ikke noget de første par måneder. Okay. Så der var det som, der hørte jeg filerne, og så tænkte jeg, men jeg er på en måde lidt tålmodig, så jeg tænkte, jeg blev egentlig bare ved. Hvad skete der med dine spisemønstre og sådan noget? Altså, Men skete jeg der synes noget, nemlig ikke, det ændrede sig så meget i starten. Nej. Jeg synes faktisk, det var lidt det samme. Men så hen omkring, jeg tror, vi var omkring september, vil jeg tro, det var. Der kunne jeg mærke, der begyndte der simpelthen at ske noget. Der var det som om, jeg kunne mærke, at jeg begyndte at spise, altså jeg spiste mindre portioner, når jeg tog noget. Det var som starten var måske nok, at jeg mærkede, at jeg sådan, når jeg spiste aftensmad, så var det faktisk bare nok at tage en helt almindelig portion. Og jeg motionerer, og det har jeg egentlig gjort hele vejen igennem, så det er ikke fordi, jeg har motioneret markant mere. Nej. Så det er også derfor, jeg tænker faktisk, det er hypnosen, fordi motionen har bare været sideløbende, og faktisk den samme hele tiden. Altså, er der noget, du synes, du har savnet så nu her? Altså, hvor du sådan, altså det er mest det der, fordi jeg spørger lidt ind til det, fordi ofte så tænker folk måske ikke bevidst, men ubevidst, at hvis man skal tabe sig, så kommer man til at mangle alt muligt. Ja, Altså, nej, så må slet man ikke. ikke spise alt muligt, men nej. Nej. Nej, og det er måske det, der også har været det gode ved det, fordi jeg synes, jeg er ikke sulten. Altså, jeg er ikke sulten, og jeg har ikke det der afsavn. Det er heller ikke sådan, jeg kan sagtens finde på at spise et stykke chokolade om aftenen. Mm. Og det betyder ikke, altså det er som om, at det er mit mindset, der er lavet om i forhold til, jeg spiser mere, hvad jeg har behov for, og jeg kan sagtens tage et stykke chokolade, men altså det bliver ikke bare, at jeg æder alt muligt andet så. Ja. Så det er ligesom det der, jeg har lyst til det her, jamen så tager jeg et stykke. Ja. Så det er ligesom, at jeg har det anderledes med, hvordan jeg egentlig måske, hvis man kan sige vælger, det er måske lidt mærkeligt ord at bruge her, men altså så vælger jeg, at jeg vil have et stykke chokolade, og så gør jeg det egentlig med virkelig god samvittighed. Ja. Og det er så spiser jeg i virkeligheden på samme måde dagen efter igen. Altså, så det er ikke som om, altså læsset vælter ikke, hvis du forstår, hvad jeg mener. Og det er en rigtig god pointe, for det tror jeg nemlig også, der er rigtig mange, der har oplevet, hvis man har været on-off på alle mulige slankekurer, og så har man måske en god periode på et par uger eller en måned, hvor man sådan kan holde sig væk fra noget, men man har ligesom sådan det er en aktiv handling at holde sig væk fra det, og så lige pludselig, så kan man bare ikke holde det mere, fordi man simpelthen bare virkelig bare vil det, ikke? Og så er det sådan, nu kan det være det samme, og så begynder man bare at køre ind på fuld skrue. Og det er jo ligesom, det er jo også det, der ligesom giver det her varige vægttab, det er jo netop det der med, at man kan spise moderate mængder, så det simpelthen bare er netop normaliseret, ikke? Og man ikke sådan, jeg må ikke gå ind i en bager, altså at man bare kan gøre det, uden at der er noget problem, ikke? Altså det gerne vil skulle gøre i hvert fald programmet, ikke? Jeg hører faktisk stadig en gang om ugen. Ja. Nu gør jeg det på en anden måde. Det er blevet sådan lidt mere løst, fordi, og jeg ved ikke, om det også er, fordi jeg sådan med mig selv har fundet ud af, at det fungerer. Altså, fordi det gør det jo. Ja. Så jeg har sådan et infrarødt saunatæppe. Dejligt. Og så ligger jeg i det. Altså ligesom det føles næsten som noget wellness, når jeg gør det, fordi så ligger jeg i det,
og så Ja. har jeg din stemme i ørerne, og så ligger jeg og hører en fil, og det gør jeg så en gang om ugen nu her, altså ligesom for vedligehold. Og det kan godt være, at det virkelig slet ikke er nødvendigt, men det føles rart for mig, så jeg har egentlig bare tænkt mig at gøre det. Ja, gør du bare det, og så man kan sige, altså, det kan i hvert fald ikke skade noget, og man kan sige, det gør jo også bare, altså hypnose, altså om det så bare var fordi, jeg sagde, og nu har du det rigtig godt hele vejen igennem principielt i hypnose, så gør det bare, at din krop slapper af, og den der meget afslappede tilstand er sådan meget afstressende, så det kan kun være godt og rart for dig, og så når du ligger i sådan en varm tæppe, så bliver du bare sådan ekstra afslappet, ikke? Det lyder rigtig dejligt. Jamen det er simpelthen så dejligt. Altså jeg kan i hvert fald sige, noget jeg har overvejet meget med hypnoserne nu her, det er det med, at altså, det har været noget med min barndom med mad. Altså fordi jeg ved for eksempel, at jeg blev ikke ammet, og jeg er årgang 69, og jeg fik så noget, i starten fik jeg sådan noget modermælkserstatning, men så gik de faktisk over og gav mig sukkervand. Nå. Som lille bitte. Og det, da jeg hørte hypnose her sidste gang, der satte det nogle tanker i gang i forhold til, at det tror jeg i hvert fald har gjort det rigtig svært, mit forhold til søde sager. Det med, at jeg nærmest er vokset op med rigtig meget sukker. Ja. Altså, jeg er sikker på, at der er noget, der er blevet grundlagt meget, meget tidligt hos mig. Og så kan man sige, jeg har jo selvfølgelig selv et ansvar. Det er jeg godt klar, det er ikke fordi, jeg lægger det fra mig. Men jeg synes på den måde, der er det som om, der åbner sig måske nogle døre. Jeg synes, jeg lærer mig selv bedre at kende undervejs i det. Og det synes jeg faktisk, det giver faktisk noget også. Men der kommer altså nogle aha-oplevelser ofte for folk, ikke? Så tit kan man opleve under hypnose, der kommer nogle minder fra noget, hvor man sådan, det havde jeg fuldstændig glemt, og det var meget, meget lang tid siden, men på en eller anden måde, så er det stadigvæk inde, et eller andet sted inde i en, og har en eller anden indflydelse, og man kan ikke vide nødvendigvis, hvad det er på forhånd, men så når det bliver forløst, så generer det bare ikke længere. Og det er jo sådan, det hypnose kan, ikke? Altså ligesom, vi har nogle træninger, og nu sagde du det her med ansvar og sådan nogle ting, og man kan sige, jeg vil godt lige vende den lidt om at sige, det er på ingen måde dit ansvar i forhold til, at du har haft den her oplevelse med, at du får sukkervand som lille. Det præger dig, og i den her situation har du intet forsvar. Du kan jo ikke gøre noget som helst til. Så dit system bliver ligesom præget på, at sukker, det er simpelthen bare det bedste. Og når du så bliver voksen, hvis du så opdager det, kan du sige, du opdager, at jeg har et problem, så kan man sige, så er det ens eget ansvar at forsøge at gøre noget ved det. Men selvom det skete, det er jo bare sådan fuldstændig. Det, som er det gode ved hypnose, det er jo også, at man, ligesom man har prøvet mange andre ting i livet, hvor man måske tænker, okay, jeg har en eller anden adfærd, jeg skulle egentlig godt tænke mig at holde op med det her, men jeg kan ikke rigtig finde ud af at holde op. Der er det sådan, at hvis man går til en psykolog for eksempel, og sidder og snakker om det her, hvis nu du var gået til psykolog og havde siddet og snakket om den her sukkervandsflaske, så vil det ikke have ændret noget for dig, fordi det er ikke i nervesystemet, man går ind i, når man snakker med en psykolog. Men det her, det er simpelthen, at jeg taler til nervesystemet og siger, nu er situationen en anden, nu behøver du ikke længere at opføre dig, som om du er et lille barn, der får sutteflasker, fordi du er faktisk en voksen dame. Så nu kan du, nej, hvor dejligt, nu er du fri for den, ikke? Altså sådan, så det er sådan en, man bliver sluppet fri for de der gamle mønstre, ikke? Det er ligesom det. Og det synes jeg bestemt også, det kan jeg sagtens mærke. Jeg kunne godt tænke mig, at du lige fortalte også, hvor meget har du så egentlig tabt dig der, siden du startede programmet der? Jamen, jeg har tabt 21 kilo nu her. Og jeg er faktisk blevet opereret for 3 uger siden, og har ikke motioneret. Og det fortsætter faktisk. Det kører bare. Så selvom jeg faktisk lige nu er virkelig inaktiv, og næsten ikke må gå, og ikke må det de 6 uger, så er det faktisk, det ændrer ikke noget ved mit spisemønster, eller altså det er faktisk det samme. Det kan godt være, at det går lidt langsommere, fordi jeg ikke bevæger mig på samme måde. Der ryger faktisk stadig en lille smule af, det kan jeg se. Så jeg er egentlig gået fra en størrelse 50 i bukser til en størrelse 44. Wow, tillykke med så det. Det kom sgu lidt bag på mig selv faktisk også. Kan du mærke, om det også har hjulpet på smerterne? Nu nævnte du tidligere, før vi startede interviewet, at du også havde noget gigt og sådan noget. Har det hjulpet på det også, eller hvordan? Altså jeg synes, jeg har opereret min store tå for noget slidgigt, der har fået en stivgørende operation for 10 år siden, tror jeg. Og den har jeg faktisk nogle gange ondt i, hvis jeg har gået meget eller sådan. Og den synes jeg faktisk ikke, jeg har haft lige så ondt i. Jeg har også en nakke og noget, der er dårligt. Jeg håber, det kan gøre noget for det hele. Det er jo i hvert fald også generelt sådan, at hvis man spiser sundere, så får kroppen også nemmere ved at have det bedre generelt også. Ikke? Det er super dejligt at gøre. Men jeg synes også, en anden ting, jeg godt vil sige, det er det med, at jeg synes også, når jeg er ude at handle, det er også blevet lidt noget andet. Altså det der med, før i tiden, der kunne jeg godt have det sådan, og jeg har faktisk en slikskuffe. Altså jeg har faktisk en slik med masser af slik i, men den kan sagtens være der. Jeg går ikke ud altså jeg kan sagtens ud og tage noget, men det er ikke sådan, altså den er bare derude. Og så er der lidt til børnebørn, og men det er ikke et problem. Men når jeg går forbi slikafdelingen, når jeg handler, så er det bare så, okay. Og så fokuserer jeg mere på, hvad er der, altså det er meget mere, det er blevet meget mere frugt og grøntsager, altså det er bare blevet noget andet. Altså vi spiser noget lidt andet mad på en anden måde, og måske laver lidt mindre, fordi
vi spiser mindre. Altså, Ja. fordi min mand er også ved at tabe, så han gør det så på en anden måde. Men, Ja. så det har været lettere at gå ud og handle simpelthen. Altså, det har været... Ja, fordi var det før sådan, at du næsten altid købte noget, eller nu lægger jeg ordene i munden på dig, men altså, men rigtig kan man tit, jo godt rigtig tit, eller det der, du ved, hvis man skulle i Netto og så, der var noget, jamen, så kunne man lige købe en liter is, eller et eller andet, fordi nu var det på tilbud og sådan noget. Og jeg har det sådan, ja, det er på tilbud, men det er jo ikke, altså, jeg skal jo ikke have det lige nu. Ja. Det er sådan lidt pyt på en eller anden måde. Det er ikke, det er helt okay. Ja. Og hvis folk byder mig et eller andet, så har jeg det også sådan, jeg kan sagtens finde på at tage imod noget, men jeg sidder sådan nogle gange, når jeg bliver spurgt, så sidder jeg og tænker, har jeg egentlig lyst? Det der, når man kan jeg få en appelsin i stedet for? Har du et eller andet? Altså, så jeg synes, det er blevet meget let. Ja, altså, det er som om, der er det er en ændring i mig, som om, at jeg vælger. Det føles som om, at jeg træffer nogle bevidste valg nu, i forhold til før, hvor det måske bare... Ja, hvordan skal jeg sige det? Altså lidt som om, at det måske bare kørt lidt med mig, hvis jeg ville have et eller andet. Så åd jeg bare en hel plade Marabou-chokolade eller et eller andet. Altså, der er det blevet, jeg føler, det er blevet et bevidst valg på et andet plan nu her, hvis det giver mening, når jeg siger det. Ja. Men det gør det rigtig meget, og det er et super godt eksempel på, hvad det er, men de fleste vil opleve, når det virker på den her måde, det er, at man ligesom har man har en automatreaktion, som er netop blandt andet putte alt muligt ned i kurven, hele tiden gå ud og hente sine ting i køleskabet eller slikskuffen, og det er sådan, netop som du siger, det kører bare med en. Og den her automatreaktion, det er det, som hypnosen går ind og ligesom udglatter, eller hvad man kan sige, og så laver den en ny normal reaktion, som er, jeg kunne egentlig godt tænke mig noget sundt, som smager godt. Og igen, det er ikke noget med afsavn, det er noget med, at jeg har bare mere lyst til at spise frugt og grønt, eller noget sundt, eller stoppe med at spise efter den første portion, fordi jeg er faktisk mæt. Så det er sådan, der er ikke den der, nu skal jeg kæmpe for det. Det er den helt modsatte af, hvordan det ofte vil være, hvis man er på kur, ikke? Altså det er i hvert fald sådan, som jeg hører dig sige det. Der har man jo lysten til at blive ved med at spise noget, hvis det er lækkert. Altså, det føles lidt mere som om, at det er kroppen, der lidt siger, hvad den godt vil have. Ja. Sådan kan man måske også sige det, det der med, at jeg har egentlig lyst til en eller anden salat eller et eller andet. Altså, det er bare noget andet. Ja. Så det føles på en måde også rigtig mærkeligt. Altså, det føles virkelig anderledes også, men altså, det er jo rigtig fedt. Jeg er virkelig glad for det jo. Jeg skal lige vende mig til, at det er ligesom, så er det sådan her, det er nu. Altså, det er jo faktisk en stor omstilling på en eller anden måde, at mange ting gør jeg på en helt anden måde. Ikke? Og det du siger med, at man lige skal omstille sig til det giver jo også god mening, fordi det er jo mange år, man har haft det sådan, ikke? Og der er rigtig mange, der, når de bruger det her program, som er på din alder, ikke? Altså det er jo sådan, det kan være massevis af år, at man har haft de her spisemønstre, og det er egentlig lidt ligegyldigt, hvor længe det er, fordi det er ligesom sådan, lidt ligesom hvis man havde installeret et program på en computer, hvis det ikke længere skal bruges, så kan man afinstallere det, så kan man installere et andet. Og det er ligesom sådan, men så skal man selvfølgelig også lige vende sig til netop, det er det her program, jeg bruger nu, og der kan man godt have sådan lidt, jamen jo, jeg plejer jo, sådan, men det føles jo ret nok, at det er anderledes. Ikke? Ja. Det føles rigtig rart. Der er kæmpe opbakning fra min familie også, så der er ikke noget. Jeg ved ikke nu, det har vi ikke talt om før, men har du haft nogle af de problematikker med at være bange for at blive sulten? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Nej. Men før i tiden, tænker jeg. Altså fordi... Nej, jeg synes ikke, jeg har haft det der med, du ved, altså det der med, er der mad nok, eller... Det synes jeg ikke. Men da jeg startede her, der tænkte jeg også det med, bliver det noget med, at jeg sådan selv i min hjerne måske skal regulere, hvor meget jeg spiser, fordi det var jeg godt klar, det ville blive svært. Men det her, hvor det er ligesom som om, altså jeg kan meget hurtigt, når jeg har spist, sådan, når jeg nærmer mig sådan slutningen af en helt almindelig medium portion, så synes jeg ligesom, jeg kan sådan mærke det i maven. Så som om, nu er jeg faktisk ved at være der, nu er jeg ved at være mæt. Og så er det bare sådan, det er. Og det er jo egentlig på en måde en meget god måde at mærke det på, at det ikke er sådan, jeg skal sidde og tænke over. Nej, det skal det helst ikke være sådan. Nej, det skal jo netop helst være bare kroppen, der selv siger, så nu er det nok, ikke? Altså, det er sådan... Og det er det helt sikkert. Så nej, det synes jeg ikke, jeg har haft, det har jeg ikke mærket. Nej, det er godt. Nå, men det er dejligt. Er der nogle andre ting, du har tænkt over, du vil sige nu her? Ellers har vi egentlig været igennem. Så kigger jeg lige lidt, jeg har skrevet lidt herover. Altså, jeg har fået mere energi. Men den tænker jeg måske også er vigtigt at få med. Altså det synes jeg egentlig, men det tænker jeg også er i takt med det med at blive lettere. Altså der er ting, det er lettere at gøre, ikke? Altså yogaøvelser og sådan noget for eksempel. Altså der er bare ting, det er jo lettere at gøre, hvis man ikke er tyk. Jeg synes, du har en utrolig behagelig stemme. Nå, tak skal du have. Det er virkelig sådan, det er sådan meget, når jeg lægger mig til, altså det er sådan, jeg glæder mig, altså det er sådan noget rart, altså det er sådan empatisk, og det er sådan, det er meget sådan guidende eller styrende på sådan en, altså, så jeg har det som, når jeg ligger der, så bliver jeg styret, jeg skal ikke gøre noget selv, andet end bare være der, og så bliver jeg ligesom styret derhen, hvor jeg skal være. Og det synes jeg kan virkelig godt lide det, og det er meget trygt.
Nå, det er Så dejligt. den er sådan mest til dig i Ja. virkeligheden, fordi Men den er jeg glad for, at du siger, fordi det er også altså der er faktisk nogen, der skriver og spørger, om de kan få en stemmeprøve, fordi nogle gange så har man haft downloadet en eller anden meditation eller sådan et eller andet, Ja. så der er en person, hvis stemme man ikke kan med, og det betyder jo Ja. en del for mange, ikke? Så det er meget Jo. dejligt. Så. Dejligt. Ej, men Ja. Anne-Mette, tusind tak, fordi du ville snakke med mig i dag om det her. Det er jeg virkelig glad for. Velbekomme. Ja, meget mange tak.